Hallo I alle sammen, og velkommen til denne video. Ja, i dag skal vi spille ind på DGC's Prison, så ja, vi ses. Vi skal lige, jeg ved ikke helt om I kan se det, men i dag der skal vi sælge lidt stoffer. Godt, der ikke var en vagt, der syg. Okay, ja, så kan vi også lige se, hvor Black Market er her. Herinde. Okay, godt tip, men shifter og slår skiltet. Ja, I kan så ikke se det Naja, hun laver lige nu. Hun er i Black Market og sælger stoffer. Ja, jeg kan godt lide narko, men jeg vil gerne jeg spiller lige, undskyld, I kan se, vi har I har lidt mange penge herude over i siden. Jeg vandt jackpot 2 gange. Ja, i træk. Ja, lige i træk. Altså, jeg brugte sådan en på lidt, så fik jeg jackpot, så brugte jeg en mere, så fik jeg jackpot igen. Altså, det gik godt nok lige lidt tid, men det tæller stadigvæk. Men jeg har ikke lige fået nogen undervisning i min selv her. Herinde har vi lidt narko, hvorfor ikke? Og lidt. Og her, prøv lige at se det her. Og så har vi det her til nak senere hen. Og så har vi bare lidt stats der. Så får I en undervisning i zip-serve. Nej. Det er så den her. Okay. Ja, hvad? Sagde du noget? Var det her? Ja. Hvad? Var det her? Så kan I lige få en undervisning her i Anders celle. Jo, det er ikke vokset. Jo. Og vi sælger også sådan lidt seeds til, dem lige spørger. Hvis vi har altså seeds til. Hvis man har 5 seeds, og en der spørger, om man får 5, eller kan købe 5 seeds, så sælger vi det ikke, men... Og det var så Andreas' celle og Anders celle. Ja. Jeg skal lige lave en hul. Ja, undskyld baggrundsstøjen. Det her, det var ikke herinde. Jeg fik 2 stykker. Og 1 stik. Hvorfor købte jeg ikke også noget mad? No. Du kan bare lige komme hen til mig, jeg har en steak. Hey, du det, mand. Du skal dø, jeg vil gerne have dine gulerødder. Det vil jeg så ikke alligevel. Jeg ved godt, det er lidt kedeligt at se på mig, men det er sådan set den eneste vej fra. Det var tæt på det der. Udover at sælge stoffer, men det kan jeg jo ikke gøre hele tiden. Selvom vi godt nok har stoffer i min celle, men det kan jeg så ikke komme hele vejen med, så jeg er også nødt til at tjene kassen. Jeg låner lige lidt af din melon. Ja. Okay. Til at proppe i munden.
Ja, vi kan lige gå ned og sælge lidt mere. Hvad kan vi lave? Vi kan lave 2 brød. Og så 2 stykker weed. Er det ikke fint nok? What the fuck? Der er en, der smidt sin stone pickaxe og 7 udruller. Stone pickaxe? Stone pickaxe. Så går vi lige herind igen. Sælger du stadigvæk stoffer? Ja. Og skal vi se, hvor mange penge vi kommer op på. Det gider vi ikke vente på, vi har sådan noget. Så har jeg en fjerdedel af det, vi skal have så. Okay. Så fik de lige set mit flotte navn. En lille melon. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har en vane med at løbe herind, og så gøre sådan her, så løbe herind. Nej, jeg prøver lige se, om man kan sætte sugarcanes i, hvad det nu hedder, black market. Selv, det kan man ikke. Hvor kan man sælge det hen? Nede ved sugarcanesene, der hvor du kan købe, eller mine dem. Ja, jeg kan lige vise jer rundt herinde i se. Sådan. Jeg skal lige ned og så hente sugarcanes med lidt. Nej, hvor er trappen ned til farmen? Jeg kan lige finde den, jeg skal lige hurtigt vise jer rundt. Ja, så har vi lige landet over i spawn. Man spawner her omkring et eller andet sted. Der er en af de ulovlige ting, nej, de mennesker, der er blevet sat i ISO. Her er de ulovlige ting, og et eller andet, jeg ikke ved, hvad er. Men man kan i hvert fald vinde Iron Gear. Herovre, hvis man står her på, så bliver man helbredt. Ja, det er jo sådan cirka spawn. Der er noget, der sælger det også derovre. Det gider vi så gå i dybde med. Derovre er der vist også flere celler. Herinde har vi premiumminen. De kan desværre ikke gå herinde. Og derinde har vi premium shoppen. Og jeg har på fornemmelsen, den der vil nakke mig. Okay. Jeg ved ikke, om jeg så det lige før, men herinde i midten, der har vi den her collect shop, hvor man så kan gøre sådan her. Og så skal vi lige se, hvad vi får. Nej, der var en jackpot lige der. Men ja, det er okay. Og derinde er den normale shop. Og en ulovlig og et hemmeligt sted. Har ham der underbukser på. Herinde har vi et hemmeligt sted, folk ikke kender noget til. Vi så nok også lige før, men ja, det er black market. Her kan man også købe Iron Gear. Så ja. Det var cirka det. Nu mangler vi bare lige at vise minen. Som jeg er i. Og her i en normal shop kan man sælge det her og det her. Og man kan sælge, købe det her. Nej, prøv lige vent over i shoppen. Hvad? Prøv lige vent over i shoppen. Okay, 2 sek. Jeg har ikke særlig mange minutter tilbage igen. Så bare pause. Hvad? Så pause. Det har jeg gjort. Jeg sælger lige. Jeg mangler bare at vise min. Har du vist en sugarcane-farm? Nå nej, det viser jeg også. Jeg tror, vi stopper nede ved sugarcane-farmen. Der kan man så se en kat, der sælger.
Godt så. They're coming now. I'm with you. Okay. Okay, er vi klar til videre og gå videre? Nu skal vi så over til minen. Der kommer jeg bare lige ud her. Der er jo stille forresten. Det her, det er så minen. Den er vist lige blevet reset. Hvis man går herned i går, så kan man finde sugarcane farmen. Så ja. Og så tager vi lige lidt. Så kan man selvfølgelig tage nogle her. I går. Og så kan man shift-klikke og slå skinnet. Så kommer du med herover til mig. Lige. Jeg har vist kun én ting at sige nu. Og kan I gætte, hvad det er? Det er signing off. Peace. Fra den første episode. Der kommer ind igen lige om lidt. Så hej. Yay. Altså, hvis du ikke vidste det, så er jeg faktisk lige i gang med så jeg er nede at finde noget hash. What, jeg fik 2 ud af 1. Det har jeg også fået. Sådan, så er 54. 2. Vi skal også have prøvet nakken væk, hvis vi kan få Anna og Andreas med ind. Ja. Det kan være fint. Ej, det er billigt sugarcane. Så er det næsten nemmere at snitte. Prøv lige, jeg ringer lige hurtigt til Anna og Andreas, spørger om de vil være med til nakken væk nu. Ja, så henter jeg lige der her. Ja, men det er jo ikke sikkert, de vil. Det er ikke så. Jeg kan ikke lige høre dig. Jeg skal have noget af det der stof. Okay, jeg ringer nu. 2 sek. Jeg pauser lige videoen til vi begynder at dræbe vagten.